end 130 år har denne fine bygning været hjemsted for musik og teater. Hvis væg kunne tale. Den 29. september skal murene genlyde af bluesmusik. Her og i caféen nedenunder. Du kan høre Dana Fuchs, Klas Yngstrøm og Sky High. Kat og K fra UK. Ron Hacker. Troels Jensen og Miriam Mandipiger. Bruns Bluesband. Michelle Birkballe. Og undertegnet. Be there or be square.